Nå, der er du. Hej. Jeg har kørt det her nummer på repeat i 12 minutter, fordi du ikke er her. Jamen, så fikser jeg det. Hvad tror du ikke, folk de tænker? Hvor har du været henne? Jeg har lige været ved lægen. Ved lægen? Ja. Fejler du noget? Nej, jeg har bare fået klamydia. Klamydia? Ja. Hvordan har du fået det? Der er ikke noget varmt vand. Der er da masser af varmt vand. Men jeg tror i hvert fald, det er din lange bade, så jeg ikke kan få vasket mig. Min lange bade, så nu er det min skyld? Ja. Du har klamydia? Ja. Se, der er noget fjollet noget. Du har da altid taget lange bade. Det har jeg da ikke. Jeg tager da ikke lange bade. Det gør du da. Nu stopper du mig, Janne. Jeg tager da ikke lange bade. Det gør du da. Det gør jeg da ikke. Det gør du da. Det gør jeg altså ikke. Hov, vi er på. Hvad? Men det er lige knapper, du har. Nej, ned. Er vi af nu? Ja. Altså, Marianne, du er simpelthen nødt til at tage dig sammen, synes jeg. Hvorfor? Jamen, nu tror hele byen, at jeg også har klamydia. Men det er da mig, der har klamydia. Ja, men det er jo ikke sådan, folk tænker. I en lille landsby, der tænker folk jo, hvis du har, så har jeg også. Du tænker bare på dig selv. Hvad sagde du? Ja. Ved du, hvad jeg tænker, Marianne? Nej. Jeg tænker, at det faktisk er dig, der tænker mest på dig selv. Hvad mener du? Dine tomme flasker, de ligger og flyder rundt ind i stuen. Og om morgenen, når jeg ligger og vender og drejer mig, når din filajs der fra natten, før han vimser rundt i stuen og ikke kan finde sit tøj. Jeg kan jo ikke engang komme på toilettet i mit eget hus. Det synes jeg er at tænke på sig selv. Og det var præcis det samme, da vi var børn, og du lukkede min kanariefugl ud. Det er at tænke på sig selv. Ja, den så trist ud, så jeg lukkede den bare ud. Ja, men du ved da godt, sådan en kanariefugl, den kan ikke overleve i jysk natur. Det ved du da ikke noget om. Jo, den er da fra Gran Canaria, den er vant til varmen. Det ved du da ikke. Det ved jeg da. Ved du hvad, der er faktisk rigtig meget, du ikke ved noget om. Hvad for eksempel? Ja, hvordan Martin døde. Min kat. Ja. Alle ved da, han blev taget af Mikkel Rev. Det er da bare noget, du tror. Og det var alt sammen i næste uge nede i hallen. Men far og mor, de sagde da også, at det var Mikkel Rev, der tog Martin. Hvad var det så, der skete med ham? Klorin. Hvorfor det? Fordi den var beskidt og udlægget, så tog jeg hældt klorin ud over den. Så døde den. Og så var du på vej hjem på skole, og så skyndte jeg mig at smide den i skraldespanden. Så har I holdt det hemmeligt for mig? Ja. Men vi gjorde det bare for at beskytte dig, Lue. Fordi vi elsker dig. Du på? Ja.